Der ligner en overkommelig modstander, når Tjekkiet er næste modstander for det danske håndboldherre. Tjekkiet er måske et af slutrundens svageste hold. I en Marco Fogh, får vi så også den der forventede danske storsejr? Ja, det tror jeg helt sikkert. Jeg synes ikke, at de havde meget at byde ind med mod Spanien. De blev simpelthen ræset over. Det er også et hold uden de store profiler. De spiller i nogle klubber, som er lavere rangeret i forhold til resten af de spillere, som er med til et EM. En af deres største profiler, Pavel Horak, spiller i Meskov Brest, men er mest en forsvarsspiller. Galia, tidligere i Bundesligaen, men spiller i en tjekkisk klub nu. Jeg synes ikke, de har så vanvittigt meget at byde ind med. For mig er det lidt overraskende, at de kvalificerede sig før Island og før Ukraine til det her mesterskab her. Men deres to største profiler, det er jo selvfølgelig deres trænerteam, Jan Philip, som jeg selv har spillet sammen med, og Kubis, som jeg tidligere spillet i Kiel og var en tof forsvarsspiller. Men jeg tror, det bliver svært for mod Danmark. De har god fysik, og så tror jeg, at Danmark de kommer til at spille med bredden. Det vil sige, at en spiller som Zachariasen og i Kirkelykke, tror jeg, får en rigtig meget spilletid i den her kamp. Og hvis du skal finde noget at spille på, er det så storsejr til Danmark, eller er der et andet godt sted, du har kigget hen? Jeg tror faktisk ikke, at Danmark kommer til at ræse dem over, som de gjorde mod Spanien, fordi jeg tænker, at de vil være meget motiveret for at vise, at det, de leverede mod Spanien, det simpelthen ikke var godt nok. Men der er så meget kvalitetsforskel, og spørgsmålet er nu her, hvor at Danmark de har spillet så godt og været så tændt, om de ikke måske slapper en lille smule af. Så er det helt sikkert, at nogle af de spillere, som jeg nævnte, Zachariasen, Kirkelø, kommer til at spille meget. De kommer til at veksle en del, så jeg tror på en stor sejr. Ikke så stor som i Spanien, men jeg tænker minimum 8 mål til Danmark. Tak for det. Husk selvfølgelig også at spille til på de kommende kampe fra Danmarks vedkommende her ved EM i Kroatien.